Du blev slæbt i retten, fordi du havde lavet en ulovlig sø i det her dejlige naturområde. Og nu er du sammen med kommunen i gang med at lave et helt nyt naturprojekt i samme område. Hvad er det, vi kan se frem til? Jamen, det bliver stadigvæk et stort naturområde. Det bliver også med lidt vandhuller, lidt mindre vandhuller. Især også sådan, så dyrene kan få noget vand. Altså, det har været mit det var det, der var meningen med det fra starten af, det var, at vi kunne få vand til dyrene ude, for det har vi ikke kunnet. Det har været sådan noget brakvand, og det duer altså ikke. Og nu, da vi så, nu er det gået sådan, at jeg ikke kan beholde den gamle sø, eller den ulovlige sø, som man kalder den, så må vi tage det næstbedste. Og det bliver så det, kommunen er kommet med nu. Og det tror og håber jeg på, at det nok skal blive godt. Og din oprindelige tanke var jo også, at lokalbefolkningen skulle have adgang herude i området. Vil de stadigvæk få det med det nye projekt? De skal være velkommen, ja. Og inden ret længe, så skal den første sø, som så var ulovlig, jævnes igen. Hvordan har du det med det? Jamen, det har jeg det stadigvæk utroligt skidt med. Altså, jeg synes jo, det er ærgerligt, at man ikke kunne komme til en fælles løsning om det, og så kunne have beholdt den. Fordi det er en nødvendighed, at vi har vand herude, og det får vi så nok alligevel. Men jeg synes jo bare, at den har været godt påtænkt, og det har ikke kostet kommunen nogen penge, men nu kommer det til at koste en penge, og det synes jeg måske så ikke er helt i orden. Men sådan er det. Hvis man går tur herude i området lige nu, kan man tydeligt se forskellen i blomsterlivet her ved den ulovlige sø og i resten af området. Først sagde I nej til, at Erik Larsen måtte lave den sø, han oprindeligt havde lavet, og han blev slæbt i retten og dømt til at jævne den igen og alt muligt. Nu er I så i gang med et helt nyt naturprojekt herude i samme område. Hvordan hænger det sammen? Jamen, jeg tænker, det hænger sammen på den måde, at det er to forskellige sager, som man skal adskille. Og når man kontakter kommunen på den måde, at vi bliver inddraget i en sag på den her måde, som vi er blevet via en anmeldelse, så har vi en konkret ulovlighedssag, vi skal forholde os til, men det udelukker jo ikke, at man også ser muligheder, når man kommer ud. Og Erik havde jo i bund og grund fat i et udmærket projekt herude, der kunne være med til at støtte op omkring lokalområdet, der gør det til et sted, bedre sted at bo. Det kunne gøre det mere attraktivt at flytte til, for eksempel Kronen, vi måske kunne få gavn af det deroppe, i forhold til, når de har besøgende eller andet, at man kan sige, at I kan gå lige ud af døren her, så har I adgang til 20 hektar af den fineste natur på Fyn. Hvis man kigger rundt, det ved ikke, om du gør. Nej, men hvis man kigger ned, så ser du faktisk lige nøjagtigt, hvad det er, det handler om. Vi står lige midt i et rig her, og det er jo i princippet det, der er blevet fjernet over på den anden side, det der blev gravet en sø. Og det er nogle af de fineste områder, der er inden for de her 20 hektar. Der er orkideer, der er kæreuld, der er bukkeblad, der er tvæbo, baldrian. Der er alle mulige fine arter her. Der er stort set alt, hvad der overhovedet skal være.